Hej, og velkommen til. I dag skal vi simpelthen spille noget creative, fordi der er ikke noget andet at lave i spillet lige nu. Går og venter på, at der kommer update. Ikke update, ny sæson. Det er også en ny update. Og der er simpelthen blevet leaget noget, kunne se. Eller ikke leaget. Men Fortnite's Twitter, de har ændret deres spillet banner. Til sådan noget, hvor der kommer sådan en guld hånd ting. Og så er der kommet nogle gyldne ting rundt omkring i... ude i midterøen. Jeg kan ikke bruge map. Jeg kan ikke bruge et rigtigt map her. Hvor der er en sofa, der er blevet guld, og et toilet, og en bams og sådan noget forskelligt. Og det er lidt spændende. Kører det med en gylden sæson. Det tror jeg i hvert fald Jesper, han bliver rigtig, rigtig glad for. Golden Jay. Nå, vi skal... Hvorfor er der ikke nogen portaler? Det er der herovre. Skide godt. Vi skal finde et andet crazy map, og så må vi se, hvad der er spændende her. Lige nu skal vi lige hurtigt blive... skal vi lige blive copyrightet. Det, jeg synes, det er on-trade, at de har puttet sådan en emote ind i spillet. Når det er, at... Hvad hedder det? At der faktisk kan blive copyright strike på den. Det jeg har set, det er, at nogen, der er blevet... ja, det er lidt on-trade, synes jeg. What? Man får sit navn på, hvis man gør det. What? Jeg vil gerne have mit navn på en map. Han har lavet andet map også. Så var det her, hvis man klarede den. Hvad får man noget ved de lag med her? Man kan det lige tjekke. Jeg tror ikke, der er noget ved det, men... jeg får en fisk. Kæft for nice. Nå, er der døde? Står der også? Okay. Vi skal bare herop. Into the rift. Okay. Level it. Vel nice. Level 2. Level 3. Ja. Der er 100 levels, tror jeg. Jeg er død. Nej, jeg har mistet min fisk. Nå, den tabt. Jeg kan ikke se min fisk. Nå. Altså, det er default defund, så. Jeg håber, jeg ikke dør alt for mange gange. Jeg har faktisk lige fældet heroppe, ja. I'm a fucking ninja. Jeg går ud fra, man ikke må røre dem der. Jeg tager ikke sat. Åh, nej. Nå, okay. Jo, jeg havde at hoppe fra dem her. Okay, det var ikke svært overhovedet. De er nemlig lidt... dumme nogle gange. Jeg står døde. Okay, skide. Så går vi sådan her. Yeet. Very nice. Og noget B-hop. Jeg er ude for, at der ikke er jump fatigue på, vel? Nej. Okay. Ah, okay, så er der traps nogle steder. Og... oh, shit. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Den havde jeg så ikke lige læst, den der. Det... ja, okay. Wait, what? What? Det er hacks. Den har jeg ikke lige... så vi går bare her. Stille og roligt. Det er en ny mekanik, det der. Er det ikke? Det går, det er det ikke. Jeg ved det ikke. Nemt. Så er der fest. Det er jo en fedt... det kunne jeg også rigtig godt vide, at der var en trap lige der. Okay, den var lige her. Nej. Den var... åh, oh, nej. Nå, var det et checkpoint? Det tror jeg, det var. Nå, åh, oh, okay. Så er det speed. Ja. Frem og tilbage, og frem og tilbage. Nej, åh, oh, shit. Okay. Skide godt. Det er gået lidt forvirrende. Det er meget fancyt, men... 20. Okay, vi flyver igennem det her. Yes. Og... herop. Ja. Og... kan man helt derud? Du husker hop, kunne godt, man kunne.
Er det effekt, der skal på? Ja, sådan der, okay. Nu kan det, nu er det lidt mere, okay, det var ikke særlig svært. Nu er det lidt mere overskueligt at kigge på. Fordi det er med, når man kan, når det sådan afspejler sig i væggen. Det er ikke stor fan af. Okay. Bare ikke hoppe ned i dem der, eller hvad? Det er jo nemt. Siger jeg, kan ikke komme igen. Hallo. Det var længe så. Ja, ja, ja. Meget nemmere. Så dem her traps kan man se. Hvorfor kunne man ikke se de andre så? Åh, shit. Der er også væk. Men det er også virkelig langt. Okay, så er vi ude i rummet. Ja, yeah. Vi er ude i rummet. Og vi skal op på sten. Ah, flere sten. Den her. Okay, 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 okay. Ja, så jetpack, og jeg går ud fra, at vi må ikke ramme dem her. Det er bare et gæt. Ja. Der er sådan en der igen. Og... ah, what? Okay, vi kommer rundt omkring. Trap. Sådan der. 30. Stille og rolig hop. I like it, I like it. Nå, vi skal op. Nå. Okay, sådan der. Okay, hvor mange gange er jeg død i tvivl? 11, okay. Jeg tror, han tænker, at det er svært en del af det. Oh my god, jeg skal bare holde min kæft. For de er ikke så svært at bait, som lige ikke er en bot som mig. Så den der. Rift. Double impulse, og der er noget i vejen der, okay. Wow, jeg selvfølgelig rammer lige der, hvor det er i vejen, okay. Sådan. Nå! Ah. Ja. En. Og skal jeg ramme på noget? Selvfølgelig skal jeg dele. Yes, makes sense. Yes, ser godt. Yes. Noget B-hop, det er lovligt her. Ah, okay, det kan jeg så ikke her. Nej. Åh, den der. Og dem her. Og... nej. Meget hurtigt. Nej, for... uiha. Okay. Jeg går stærkt ud fra, at man skal undgå dem der. Hvad er det der for mad? Hvad er det der for mad? Der er sådan nogle... der blinker. Hvad er det? Okay. Det var lag. Det så I også godt. Der blev jeg skammet. Den der, den tæller ikke. Det er ikke, det bugger virkelig meget også. Nogle gange har man det, andre gange har man det ikke. Jeg ved ikke lige. Så er det der. Og ice. Og yeet. Og mål. Level 40? Okay, det er kun... der er sådan et skilt ved at være 10, åbenbart. Altså, indtil videre kan jeg rigtig godt lide det map her. Hvorfor er det, jeg snakker? Der er også en trap der, okay. Og det er vist kun hans andet map, han nogensinde lavede ham her. Så det tegner godt. Der er ingenting. Åh, den der. Yes. Jump right before hitting the bouncer. Hvad? Ah, hold med. Okay. Så.
Sneaky, sneaky, sneaky. Okay. Så skal vi op her. Op her. Og vi skal op her. Og op der. Og der. Og skal vi helt vejen derovre. Okay. Nej. Oh my god. Okay, vi sparer ind imellem. Okay, skid. Så skal vi ned igen, eller hvad? Ja, jeg går ud fra, at man dør på dem der igen. Men ja, jeg testede. Det var bare lige en tester. Det gjorde man. Det er godt. Så ved jeg det. Ikke rør dem. Jeg skal sikkert gøre sådan her. Yes. Så skal man være langsom. Nej. Okay, det er ikke så galt, tror jeg. Jeg skulle lige prøve at bruge den der fuld sprint mode. Fuld tilt hedder den. Au. Når man er langsom. Så ser du, hvordan det er. Okay, gå. Det er godt. Nej. Nej, ikke igen. Oh my god. Sådan der, okay. Hvorfor er der en rift? Nå, det finder vi nok ud af. Hvordan skal vi nå over i? Ah, okay. Nej, igen. Nu stopper vi lige der. Tak. Altså, hvordan fanden er det meningen, man skal det her? Nej. Sådan det er. Det tog sin tid. Så er der fandme discofest igen. Okay. Is go away. Gå væk. Tak. Dem kan man godt ikke se, hvor man skal lande på de der. Oh my god. Sådan der. Det kan godt være, at jeg lige klipper lidt for meget af det der, fordi det går under at kigge på. Det tror jeg det gør for jer måske. Bait. Og hop. Yes. Og gud fra, om jeg ikke må røre de der. Det må man ikke. Jeg skulle lige teste. Det er til alt så gode ting lige, så ved man, hvad man har med at gøre. Så kan man... Så kan man næste gang, at det... At jeg skulle også lige teste, om den virkede. For det kunne godt være, at den, at det bare var nummer 3, der virkede. Man ved jo aldrig. Man skal lige være sikker. Trapsene virker. Nu har jeg også testet dem. Nu tester vi ikke mere. Nu klarer vi den lige. Yeet. Yes, okay, så skal man hvad? Ja. Jeg har aldrig prøvet at høre den her. Det var for langt, okay. Okay, jeg forstår dem. What? No! Nej. den der. Dem her, dem... Uden at de fungerer, så skal man godt sådan her. Wow. Yeet. Den skulle jeg måske have set komme, den der. Jeg skulle lige sige, så bliver sådan nogle nemme trap base, de pludselig hvad fanden det for noget. Så er der selvfølgelig hul i. Er der også hul ud den anden side? Kan man se det? Wait, er der et eller andet? Okay. I see. Okay. Okay, og så... Ja. Kan man hoppe? Nej. Kan man hoppe? Ja. Den der. Ha, ja.
Jeg er tilbage. Jeg skulle lige, der var lige et lille lys. Og den der. Og ny rift. Så er der fanfest. Igen. Nej, wait, what? Den her. Så er den her. Den her over. Og den her. Og den her. Ja, man kan se. Kigger rigtig godt ud efter. Det kommer nemmere at se her. De bevæger sig, dem der. Dem man ikke kan stå på. Samme her. Yeet. Og sæt forsæden. Og nu har jeg nok ikke nok speed til nu. Nej, overhovedet ikke. Okay. Derover. Her. Og der. Og der. Og... Nej! Okay, nu kan jeg den godt. Så stopper farten. Hvorfor gør den det? Kan jeg være endnu hurtigere? Sådan der. Og yeet. Okay. Så er der sådan en vindting her. Ja, og... Ah, okay. Oh, okay, under vand. Ah. Og man skal bait trap under vand. Der er også traps der, okay. Au, okay, der er gang checkpoint, eller hvad? Nå, okay, jeg fik ikke checkpointet, skyld mig. Jamen, checkpointet. Checkpoint. Tak. Kan jeg ikke bare gøre sådan her? Okay, man kan ikke svømme, man skal bage, okay. Go, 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 go! What? What the fuck? Nej, hvad? What the fuck? Ej, det er mærkeligt. Åh, den der. Checkpoint? Ja. Jeg ser sådan en svømmebane. Åh, shit. Okay. Nej, måske. Åh! For meget fart. Skidegøren. Jeg er ikke god i vand. Åh, den der. Ja, tak. Og checkpoint. Tak. Thank you. Og checkpoint. Ja. Yeah. Okay, det gør vi sådan her så. Oh my god. I bærer ved hullene. Hullene. Hullerne. Skide godt. For hold min kæft. Kan jeg ikke bare svømme over det hele lortet? Yes. Okay. Hvordan? Men det er stadig muligt. Jeg hader vand. Jeg hader vand. Nej, så... hvad er det, jeg laver? Hvad er det, jeg laver? Hvorfor gør jeg det der? Nej, nu gør jeg det igen. Jeg gør... Oh, nej, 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 nej. Fyre.
Okay, så skal jeg ikke... Åh, oh, shit. Så hvad skal jeg her? Jeg skal... Nej, nah, du er den sidste! Man kan ikke gå i den. Oh my god. Åh, den der. Rift. Ja. Level 80. Okay. Så der er skilt i vejen. Hvad fanden er det for noget? Ingen trap? Nope. Nej. Oh shit. Okay. Den er ond. Nej. Hallo. Nej. Okay, det er ikke nemt. Gør jeg det der igen? Very nice. What the... Turn into the button. Kan jeg trykke på knappen? Nej. Wait. Hallo. Tak. Gotta bait his traps. What the fuck is this? Hvorfor har jeg aldrig prøvet det her før? Oh fuck. Oh shit. Jeg tænker, at jeg gjorde det der. Åh, oh, nej. Okay, det... Okay, det var faktisk sjovt. Det har jeg aldrig prøvet før. Åh, oh, oh, okay. Nej, jeg har ikke nok fart på her. Jo, måske. Nej. Nej. Yeet. Level 90? Nej. Måske. Hvad fanden skal jeg her? Så det er bare totalt random, om man klarer den her leje. Skide godt. Elsker sådan nogle baner. Elsker dem, elsker dem. Nå, okay. Jeg siger smadret en bouncer. Så skal der baites her. Okay, jeg har aldrig prøvet bait på den måde før, faktisk. Det er nogle sjove ting, han vil have mig ud i, synes jeg. Jeg fik jackboy ned. Så havde jeg slet ikke set, at der var en trap der også. Åh, oh, tak. Okay. Det her var jeg engang rigtig, rigtig god til. Det ved jeg ikke, om jeg er mere. Nej. Ja. Du er udfraligt, når man skal gøre. Virker i hvert fald. What? Nej, det forvirrer mig. What? Jeg er nødt til at skabe min trøje af, tror jeg. This is hardcore shit. Det kan jeg godt fortælle. Så. Så. Nu er den vundet. Nu er den vundet. Skal lige sætte mig til rette. Hører telefonen ordentligt på. Skide godt. Nej. Oh, ja. Hvis dem her ikke var der, så havde det været nemt. Eller ikke nemt, men det havde været noget nemmere. Det havde nok også mening, at det... Han bugger jeg skide godt. Det var svært. Og der er også... Okay. Der er også en her. Fordi, why not? Sådan der, okay. Så er der sikkert også noget her. Det sidste levels her, det er sgu ikke lige mig. Okay, så hvad gør man her? Og den der. Oh fuck. Der sker så mange ting lige på. Jeg kan simpelthen ikke... Altså, det gik fra sådan default, i hvert fald i starten, til pishammerende svært. Og så igen, okay, nemt den der, når man lige
på sig sammen. Ej, jeg er dårlig. 153. Nej, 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 nej. I'm so stupid. Hvad er der gang i, hvad er der gang i, hvad er der gang i? Sådan der. Okay, det er ikke noget med løbet med 10, jeg vil gøre det her. Åh, skal jeg bounce på Kevin? What the... What the fuck? Det er dem, jeg kan se. Det er dem, jeg kan se på mappet. Det er Kevin. Okay. Nej, forget mig. Okay. Jeg tror også, den her vej. Nej, jo. Og så her. Og så... Ja, der. Ja, der. Ja, der. Okay, okay. Yeesh. Yeesh. Så små Kevin'er. De følte... Okay, what the fuck is this? Nej, hvor er det dårligt. Få jump fatigue. Yes. Nej, hvorfor er det ikke kan flyde og hoppe? Hvad er det? Altså, hvorfor er jeg bare så retarderet? Hopper vi lige ordentligt her. Sådan der. Og ordentligt. Nej! Ja, 163 døde. Fucking ill. Boing. Boing. Nej, jeg skal hoppe. Okay. Der var ikke mere, jeg skulle lande på. Oh my god, jeg hader det her nu. Jeg er godt og vel tiltet over det her, det kan jeg godt fortælle. Sådan der. Oh my god, hvorfor er det så... Nåååh... Og nu røg jeg langt... Okay. Sidste løb... shit, mand. What is this? Så det skal jeg simpelthen... Løbe her, eller hvad? Og så skal jeg... fuck. Hvad? Okay, det går ikke behøver crowds, men det går jeg bare skal... Ja, jeg kan bare løbe under den. Nej, hvad? Den skal jeg crouch under. Nej, det er løgn det her. Det kommer jo aldrig til at ske. This is... annoying. Jeg er ikke god til at kigge bagud også jo. Hvordan skal jeg... Nå, der er nogen, man ikke skal crowd, og nu skal... Oh my god. Okay, jeg bliver ved indtil jeg har 200 døde. Hvis jeg ikke klarer med 200 døde, så stopper jeg her. Fordi det her, det er frustrerende. Nej. Jeg håber bare for at skulle tjekke, om der kommer noget bag, og selvfølgelig kommer der bare en med fuld fart. This is... I hate this. I hate... Nej. Nej, jeg var så langt, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se, hvor langt det er. Oh my god. Nu kommer der... Så ryger. Oh my god. Det her, det er vildt frustrerende. Fordi der er ikke noget... Det er jo tilfældigt. De kører bare sådan frem og tilbage, så man skal sådan... Især finde en timing med det. Okay, der unclosed jeg for tidligt.
Jeg kan ikke finde ud af at løbe lige ud på dem her. Altså, hvad f... Ej, ikke når der kom. Jo. Der kommer der to! Fire chancer tilbage, ellers så holder vi. Og så må jeg... Ja, jeg har andre ting, jeg skal nå også, så jeg kan ikke blive ved med det her. Langt ud på natten. Det går bare ikke. Nej, så hopper jeg ud. Hvorfor kommer det samtidig igen? Hvorfor kommer det samtidig? Oh my god. Ja, det er nok en GG i den her. Sidste forsøg, ja. Og så laver jeg sådan en. Ja, et forsøg, et sidste forsøg, og så er det sådan der. Nu løber vi her. Jeg ved ikke, hvordan den måde, man skal gøre det her på. Jeg tror, det er så random, det her. Fordi det, man skal kigge bagud os. Det kan jeg bare... Ja. Nej, ved I hvad? Jeg kan simpelthen ikke nå mere. Så. Klarer jeg mappet? Nej. Fordi det der, det er for tilfældigt. Det er sådan noget, altså... Det kan, når det er sådan en lille bag, man skal tænke at stå på. Man kan ikke... Når jeg skal dreje rundt for kig, så falder jeg ud, og... Ej, det er irriterende. Jeg har ikke lige fået den klaret. Men det er også okay. Det er næsten noget til sidste level. Den anden sådan, når man sådan fejler midtvejs i sådan en bane her, det er lidt ærgerligt. Men i hvert fald, ja, godt map, trods det her, det er lort. 200 døde. Det er, jeg har lyst til at prøve igen, men det skal jeg lade med. Jeg stopper den her. Tak fordi I har set med på det der video. Hvis I kunne lide det her, trods jeg ikke kunne klare den, fordi det er lort, så må jeg gerne like videoen. Og eventuelt skrive en kommentar om, hvad I gerne vil se i fremtiden. Det er sådan lidt, jeg er lidt tør for idéer lige nu, fordi jeg går bare og venter på, at næste sæson starter. Som er snart, så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Oppe, hoppe. Jeg skal lige prøve sidste gang. Og så når jeg dør, så stopper vi nu. Okay. Nej. Farvel.